Vi skal prøve at se på, hvordan man kan tage to komplekse tal og dividere dem med hinanden. Også det, vi kalder kompleks division. Og udgangspunktet er, at hvis man har et tal, sæt 1, så kan man dele det med et andet tal, sæt 2, på en måde, vi skal prøve at se nærmere på. Vi kan også give de her to tal, sæt 1 og sæt 2, på kartesisk form, altså den her form, hvor vi har a, 1 gange b, 1 gange i. Hvor i, det var den her størrelse, at i anden, det var minus 1. Og for sæt 2, så har vi så, at det er a2 plus b2 gange i. Og så skal vi se, om vi kan lave det her om til et tal på den her form. Nemlig a plus b gange i. Og så spørgsmålet, hvad skal a være, og hvad skal b være. Så vi skal helt ud af værdien af de her to størrelser. Og umiddelbart, når man ser det her, så det, der generer mig mest i hvert fald, det er, at dernede i nævneren, der står noget med den her størrelse i. Og det kan jeg ikke rigtig håndtere. Så det vil jeg rigtig gerne af med. Så man kan sige, at det her i, det er i vejen, så vi vil gerne af med den. Og for at vi kan gøre det, skal vi faktisk prøve at se på noget andet først, nemlig kompleks konjugering. Og det lyder som et eller andet vildt besværligt ord, og noget der er svært at gøre ved, men det er faktisk ikke tilfældet. For hvis man har et komplekst tal, lad os bare kalde det z, givet ved a plus b gange i, så den kompleks konjugerede vil vi kalde z med en streg over. Det er næsten det samme som den her op. Det er bare a minus b gange i. Og en af de egenskaber ved kompleks konjugerede tal, det og i samarbejde med det oprindelige tal, det er, at hvis vi ganger de to sammen, altså tager z og ganger med z kompleks konjugeret, så får vi ikke længere et komplekst tal, men vi får noget andet, noget simplere. Det kan vi lige prøve her. Så vi har a plus b gange i ganget med a minus b gange i. Så langt så godt. Så kan jeg prøve at samle tingene sammen. Vi får noget med a gange a plus a gange minus b gange i plus b gange i gange a. Bare næsten så de her gangetegn ind hele vejen hen. Plus, og så har jeg b gange i gange minus b gange i. Og hvis jeg sådan lige prøver at skrive det her lidt mere rent, så har jeg a gange a minus, så har jeg a gange b gange i. Det er parentesen her, jeg fjerner. Så har jeg plus a gange b gange i. Jeg bytter lige om på rækkefølgen a og b. Og det sidste, jeg har herovre, det er noget med minus b gange b gange i gange i. Og den sidste del herovre, det var i anden, også den størrelse, vi kender som minus 1. Så jeg kan lige prøve at tage et skridt mere, og så kan vi se, hvad det her egentlig bliver til. Det første, det bliver a gange a, eller a i anden. Så har jeg minus a gange b gange i, plus a gange b gange i. Altså de to størrelser her, de går faktisk ud med hinanden. Og så det, jeg har tilbage, det er minus b gange b gange i anden, eller minus 1. Så minus og minus tager hinanden, så jeg får plus b i anden. Så tager jeg to komplekse tal, eller tager jeg komplekse tal og ganger med kompleks konjugeret, så får jeg kun et reelt tal ud af det. Altså jeg er sluppet af med i'et. Det kan vi bruge til vores division.
Og lad os prøve at se, hvordan vi gør det. Så hvis vi som eksempel tager, at vi gerne vil tage sæt 1, dele med sæt 2, og så kan vi prøve at sætte nogle tal ind, for vi har et eller andet at regne på. Så kan det være 3 plus 2i delt med 1 plus 1i. Så langt så godt. Og det skal vi så have fundet et resultat af. Det vi så gør for at slippe af med i'et hernede, det er egentlig, at vi gerne vil gange nævneren med den kompleks konjugerede. Så nu ganger jeg det hele med en ny brøk. Altså det vil egentlig sige, at jeg forlænger den her brøk ved at gange med det samme for oven og for neden. Og den brøk, det skal bestå af den kompleks konjugerede af nævneren herover. Så 1 minus 1 gange i. Og ideen med at gange med den brøk her, det er, at den må have en værdi på 1. Fordi vi har en størrelse herop, vi deler med præcis det samme, det må have værdien 1. Så vi ændrer ikke på værdien af hele udtrykket, men nu i stedet for at vi har noget kompleks division, så har vi to gange, vi skal gange ting sammen. Og så ved vi, at det der kommer ud nede i nævneren, det er et reelt tal. Altså vi er sluppet af med i'et. Så på den måde har vi gjort vores opgave lidt simplere. Men lad os lige prøve at regne efter og se, hvad der egentlig kommer ud af det. Det stopper jeg faktisk lige, og så laver jeg det om til en lille opgave, hvor at I skal bestemme, hvad er den reelle del og hvad er den imaginære del af det, der står i tælleren. Sådan der. Og så skal vi gøre præcis det samme, bare nede i nævneren, hvor vi får ganget de her to størrelser sammen. Prøv lige at se, om I kan lure, hvordan det skal gøres. Jeg prøver at lave beregningerne her ved siden af, så I kan se, hvordan man kan gøre det. For det første, så skal vi gange de her to komplekse tal sammen, altså 3 plus 2i. Og så har vi 1 minus i herovre. Og så lad os se, hvad det bliver til. 3 gange 1, det er 3 plus 3 gange minus i. Det er minus 3i. Så har vi 2i gange 1. Det giver bare 2i. Og så har vi 2i gange minus i. Så det må blive noget med plus 2. Fordi vi har i gange i. Det giver minus 1. Og vent lidt. Minus 2. Så har vi i anden. Og så kan vi prøve at samle sammen på det. Vi har et tretal her. Vi har minus 2 gange i anden. I anden bliver til minus 1, så det bliver til plus 2. Så det er noget med 5. Og så har vi minus 3i plus 2i. Så det bliver minus i. Så det er det første resultat. Så det kan vi skrive herover med 5 og minus 1. Minus i er det samme som minus 1 gange i. Og så det nede i nævneren kan vi også prøve at regne på. Så det bliver 1 plus 1 gange i. Gange med 1 minus 1 gange i. Så må jeg se, hvad det bliver til. 1 gange 1, det er et tal. 1 gange minus 1i, det bliver minus i. Så vi 1i gange 1, det giver i. Og så har vi 1i gange minus 1i, det giver minus 1i i anden. Og så kan vi se, at den størrelse har gået ud med den her. Så er vi tilbage med 1 plus 1 med en værdi på 2. Så det vil sige, at vi har en reel del på 2 og en imaginær del på 0. Fordi 2 det er det samme som 2 plus 0 i. Og så er vi faktisk næsten færdige med opgaven. Fordi det vi står tilbage med nu, det er et komplekst tal, der hedder 5 minus i for oven delt med 2. Og det er et regnestykke, vi lettere kan håndtere. Det her total, det kan vi dele op på begge steder. Så vi har 5 halve minus i halve, eller hvis vi skal skrive det på en lidt anden måde, så en halv gange i. Og det er så et eksempel på, hvordan man kan dele to komplekse tal med hinanden.